Og så er det Gaming Game Nation, det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Mafia 3. Hvis vi kigger ind på mappet her, så prøver jeg at tage den her. Så når vi har gjort det, så tager vi den her henne. Delray Hollow. Så ja, det er simpelthen det, vi skal prøve at gøre. Hov, skal jeg lige se, om der er noget herinde? Jeg kan se, der er lås på. Der burde være noget spændende og interessant og fascinerende herinde. Måske er der, måske er der ikke. Lad os kigge. Er der nogen? Der er sgu ingenting. Det var kraftedeme en fuser, det her. God dang it. Nå. Prøv at tage herind. Jeg kan nemlig springe over her. Og så skal vi jo bare kill de her motherfuckers. Så lad os komme i gang med det. Lad os nu se, hvad er det der henne? Det der kryds. Eller stjerne, eller hvad det er. God dang it. Så er vi sgu i gang. Lad os lige se, hvor han går hen, ham der. Han går derhen. Så står han der. Kan vi tage ham herfra? Kan vi nemlig godt. Det er bedre. Han ligner også en gammel mand. Det synes jeg, der er mange af dem, der gør. De er nu sådan nogle gamle mænd. Lad os prøve at gå herind. Fordi der var et våbenskab herinde. Weapon locker. Lad os se, hvor det gemmer sig inde i skabet. Der er en vest. Den vil jeg gerne have. Tak for det. Der var nogle penge derhen også. En våben. Jeg har taget et andet våben forresten. Jeg har en shotgun. Før der havde vi jo det der maskingevær. Kom her ned til Steffen. Kom. Kom her ned til Steffen. Så jeg kan lege med dig. Jeg skal bare have kram. Det manglede bare. Kom. Sådan. Så kan du fandme lære det, mand. Se, der er ikke nogen rundt om os. No. Så skal vi lige se om det her medicine cabinet, om vi kan tage det. Kan vi godt. Så gør vi det. Haps. Lad os så lige kigge på dem, der står heroppe. Står der nogen udenfor, eller står de alle sammen indenfor? Der står en udenfor. Åh, oh, shit. Fuck nu af, man. God dang it. Så dø med jer. Fuck, den er kraftig, den her. Gø. Sentry alert. God dang it, man. Der er ikke meningen, at de skulle finde mig. Prøv lige at gemme os herinde. Så se, kommer de efter mig? Jeg tror, at de gør. De står i hvert fald og venter på mig derhenne. Jeg kan høre en. Reinforcements arrived. Oh shit. Så er der med at komme væk. Det har jeg slet ikke lyst til at være en del af det her. Shit, man. Så gemmer vi os lige indtil det er, at de motherfuckers, de er væk. De står her og venter i hvert fald. Så lad mig lige se. Ham der, han står og kigger lige der under trappen. Så hvis vi springer over nu, så bliver vi i hvert fald set. Jeg tror lige, vi venter et par sekunder. Prøv at se, ham her, han går herind nu. Men så kunne der sagtens tage ham. Sådan. Hey. Hvad mener du, du skulle tage en takedown til at starte med? Så fik vi ham. Så må du ligge der i døren. Slap af. Ligger og læner sig op ad døren. Ja. Så ham den anden, han står stadigvæk der. Lad os prøve at fløjte på ham egentlig. Tror ikke, de kan det? Jo, kan vi. Sådan kommer han ham nu. Kom. Kom. Ja, yeah. Kom så. Jeg venter på dig. Hej. Så se den måde, han løber på. Hvem er det, der fløjter? Så løber han hele vejen ind. What the hell? Så er han fast. Det tror jeg, han gør. Oh god dang it. Fucking idiot, man. Hvordan kommer den anden hen til os? Der er sgu da ikke åben her. Hvordan kommer han hen til os? Magi?
Må det være? Prøv at kælde på ham igen, eller Floyd. Kom, du kan sagtens springe over der. Det burde du godt kunne. Og det gider han sgu ikke. Stupid bitch. Går han derom igen? Sådan. Prøv at se, ham den anden, han gik sgu igennem muren. Der er jo slet ikke nogen... Altså, det er jo ikke muligt at komme ud til os ellers. Der er ikke åbent nogen steder. For fuck's sake, man. Nå. Der er stadigvæk et par stykker. Så prøv at gå den her vej den her gang. Så det bliver bedre af det. Står en der. Kan vi... stå og kigge den her vej. Hvad nu hvis jeg fløjter? Hvor mange hører mig så? Ham der. Der er ikke flere, vel? Nope. Så, kom. Kom så hen til mig. For helvede da. Du skal have knus. Kom nu. Fandme, hvor mange derinde. Nej, det vil han ikke. Så går vi den her vej igen. Hvis vi så kan snuppe ham bagfra. Hvis jeg, hun er så god. Så vil det jo også være okay. Hov, der lå nogle penge. Haps. Skal jeg hele mig selv, eller hvad? Det har jeg ikke brug for, åbenbart. Lad os se, hvor var det, han stod henne. Det var der. Ej. Nå, du har ikke lyst til at komme hen til mig. Så må jeg da bare komme til dig. Kom til dig. Du. Står en der. Wow, der er mange nu. Holy shit. Hvorfor er der så mange? Altså, jeg ved godt, vi blev opdaget, men... Slap nu af, mand. Ham, vi skal slå ihjel, hvor er han henne? Han er derinde af, tror jeg. Lad os prøve at se, om vi kan gå ind her. Er der nogen herinde? Det er der nemlig. Der er en der også. Jeg tror lige, vi tager ham der først. Sådan. Only sleep now. Ham herinde kan vi vel godt tage. Yes. God dag med dig. Sleep tight. And have a nice night. And high five. Han er derhenne. Ja, kan vi komme ud her? Det kan vi ikke, nej. Altså, er det her fuldstændig det samme sted, som da vi var et par afsnit tilbage? Det synes jeg, det ligner. Fuldstændig det samme sted. Jeg tvivl om det er. Der er en motherfucker der. Nå, du har lige lyst til at komme ind til mig. I got nothing here. Me neither. Så godt. Jeg ved, hvorfor han kom ind til os. Det synes jeg, der er underlig mønster. Jeg har ikke set ham herinde før. Nå. Kan vi tage ham her uden at blive set? Det kan vi godt. Sådan. Take that. Ham, der står der henne i døren. Han ser. Hvis vi tager ham her. Medmindre han går sin vej. Det tror jeg bare ikke, han gør. Det er jo nu, jeg godt kunne tænke mig at have en lyddæmper på min pistol. Prøv lige at fløjte på ham der. Må lige se, hvor han går henad. Kom. Så han kommer ind her nu. Please. Det gør han nemlig. Sådan. Så fik vi ham. Så kan vi jo egentlig bare gå ud her. Og så lige fløjte på ham her. Skal lige se, hvor mange der er i nærheden. Okay, jeg tror, jeg stiller mig. Herom og fløjter. Fordi så tror jeg ikke, min fløjte rækkevidde, den når ind til de andre. Okay, når den heller ikke hen til ham? Nej. Nå. Kan vi springe ind, uden at han ser det? Kunne vi godt. Lol. Fuck, hvor nice. Ja. Blev du stående der, eller hvad? Gert. Så opdagede de mig. Fuck sake, mand.
tager jeg lige min gøb. Dø med dig, mand. Hansi. Prøv lige at tage det roligt. Jeg skal ikke skyde mig alle sammen, vel? Så mange mod en. Der var han. Og vi skal skyde. Sådan. Kommer flere ind. Dø. For deling. Ja, så døde jeg. Stod en derinde også. Fuck da dig, mand. Hvad fanden er det for en måde at dø på? Okay, nu må vi se, om vi skal starte lidt forfra. Det ville være lidt røgirriterende, hvis det var, vi skulle det. I believe that man has a gun. Well, I think you're right, bitch. Skal vi starte forfra? Skal vi. Nå. Jamen, hvis vi kigger ind på mappet i hvert fald, så står der, at vi kun har dræbt én ud af to enforcers. Så jeg kan se, alt herinde, det er destrueret. Vi har destrueret det før. Vi skal simpelthen bare have gjort det med den sidste mand. Eller dame. Hvis det er det, det er. Jeg tror, jeg var forblikket, så de står derinde. Siden af, ja, det gør de jo. Okay. Vi skal bare have gjort det med de her to. This shit with us getting hit doesn't get settled. My boy might wind up being named something else. Nah, it won't come to that. The boys will take care of it, you see. Så håber jeg lidt, han kommer herud. Ja, det gør han også. Godt. Kommer du så herind? Det gør du. Hvad så med ham derinde? Hvordan skal vi så komme af med ham? Skal vi bare stille os herude, eller hvad? Jeg tror min håndpistol. Eller også kan jeg måske løbe ind til ham, og så bare smadre ham. Det prøver vi at gøre. Sådan. Tæk det. Nej, så stiller jeg mig langt væk. Eller løbe ind i skrivebordet, hedder det. Dø med dig. Sådan. Oh. What the hell? Hvorfor virker det ikke, det her? Sådan der. Jeg skal holde den i bunden, det var derfor. Sådan. Okay, vi ansætter ham. Recruit. For me, and you might live long enough to raise your family. Okay, sure thing. Whatever you want. That's good, Charlie. Real good. Yay! Det er første gang, vi har recruited nogen. Smack, ragged, secured. Fucking fit, man. Assigned to Cassandra. Skal vi gøre det? Assigned to Cassandra. Skal vi jo måtte. Nå. Så ringer vi da lige til hende. Send your men to the First Baptist Church. Those Dixie heathens have been handled. I'll have some of my men come right over. And thanks. I'll have some of my men come right over. Og så står der sådan en flaske whisky på bordet. Yep. Så ser vi drengene, der kommer af deres purple biler. Hvad hedder det? Purple. Lilla, for helvede. Great. Jamen, så har vi da sekuret det her område. Please state your name for the record. Donovan. John. Mr. Donovan, you understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards to counsel and self-incrimination. Sure. And you further acknowledge that by appearing before this committee, you agree to disclose all information pertaining to the events that occurred in New Bordeaux during the summer and fall of 1968. I wouldn't be sitting here if I didn't. You were an operative in the Central Intelligence Agency from 1953 to 1969, is that correct? That's right. When did you arrive in Vietnam? August of 1961. Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam. I spent a couple months in Saigon. Then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division. We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the NVA. We're running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail. And you worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program. Within a year or so, Lincoln was heading up his own PRU. We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation. Shit, man. Just thinking about it? Jesus Christ. You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers. Fuck, hvor barskt. Jeg kan godt lide, at de bruger sådan rigtige klip og billeder. Det er fint nok.
Talk to Cassandra. Alright, I'll do that. Kill Richie Duché. Okay, talk to Cassandra. He's gonna shoot somebody. Jeg elsker den der lastbil. Eller lastbil, varevogn. Den er så blandt så sød. Perfekt farve. Også. Det passer så skide godt sammen med 60'erne. Let me see what you got. Full ammo. Nå, jeg troede jeg manglede ammo. Prøv lige at kigge. Skal vi se, vi skal have noget automatic weapon. Vi tager bare den der. Eller hvad? Jeg kan egentlig godt lide den vi har nu. Det var en shotgun, var det ikke? Nå, det er den vi har nu så, eller hvad? Ja, det er det. Equipped gator skin. Eller nej, det er faktisk den, det samme våben. Så tager jeg bare den der gator skin. Det er fordi jeg har jo fået den med i, hvad det hedder, pre-order. Så er det sådan en skin på. Nå, vi skal have fundet en bil, så vi kan komme hen til Cassandra. Skal vi tage den her bil? Det gør vi lige. Der er ingen, der kigger. Shh, der skete ikke noget. Ah nej. Witness calling police. Are you fucking kidding me? Hvor er der witness inde? Jeg kunne ikke se noget witness. Okay. Så tror jeg, der lige smutter herfra. Åh, den kører lort, den her. Nå, så er det bare mig, der kører lort. Kommer i hvert fald en politibil nu. Vi er herinde nu. Så det er så godt med det. Oh. Excuse me. Skete ikke noget her. Jeg tager bare ind lige med det samme. Væk med politiet. Sweet. This man's name is Jesse. We were just having ourselves a little conversation about Richie Duché. Listen, I ain't done nothing, you hear? I don't know anything. I was just taking a walk and walking down the street and she just grabbed me is all. You a Dixie Mafia? No. Yes. I mean, shit. I did it for the money, you hear? I ain't got nothing personal against y'all. I don't even carry a gun. Where's Duché? He's out at the abandoned amusement park to the west of here. Banned Saturdays? What the hell is he doing out there? From what I heard, it's because you've been tearing things up. Georgie, Georgie's on a goddamn warpath. He wants Richie dead. So Richie, he grabbed what was left of the heroin and took off. Said he was gonna lay low until he could settle things with Georgie. How many men he got with him? Hell, I don't know. All of them? Shit, man. Give me that knife. No, no, please. No, I ain't done nothing to y'all. Please, I'm begging you. My mom, I'm a pop-up. Oh, God. Go on, get. No. Jeg troede lige. He could want to sit. He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama. If you wrong, there'll be hell to pay. Ej, jeg kunne godt lide, at han slap ham fri. Det var god stil. Det var det i hvert fald. Men okay. Killing Richie. You've taken over smack and prostitution rackets. Yes, this is how you'll go after Marcano. By uncovering and seizing control of his criminal rackets. Go kill Richie Duché and take control of the hollow. Cool. Pray on the way up. Nå, det jeg ville sige var, at de sagde jo der, at han var på en forladt forlystelsespark. Og hvis der man har købt spillet her Mafia 3 med disk, så har man fået sådan en plakat med, eller map, er det sådan set af det her område, eller hele spillet. Og der er et sted der, hvor der er sådan en forladt forlystelsespark. Vi skal også prøve på et tidspunkt, og der er nemlig nogle hemmeligheder på det der kort, man får med. Så der skal vi også prøve at finde nogle af de ting på et eller andet tidspunkt. Jeg i hvert fald lede efter dem. Det er ligesom om, at på kortet der er nogen, der har skrevet med kuglepen nogle forskellige steder, sat spørgsmålstegn og sat kryds og sådan noget der. Så det er rimelig fedt, alle de detaljer. Nå, det har vi skændt.